Mit navn er Per Ørum. Jeg fik idéen til ESG 365 under et webinar, fyldt med forkortelser og ord, som var svære at forstå. Jeg har en SMV-virksomhed og har udviklet ESG 365 til andre små og mellemstore virksomheder, som skal i gang med bæredygtighedsrapportering. Du skal ikke lave ESG-regnskab eller bæredygtighedsrapport for bankens eller revisorens skyld. Du skal gøre det, fordi du ønsker at udvikle din virksomhed. Du skal gøre det, fordi du ønsker at tage ansvar. Med ESG 365 bygger du din bæredygtighedsrapport, ESG-rapport, med 3 byggesten. 21 standard ESG-målepunkter, udarbejdet af Erhvervsstyrelsen. Jeres egen bæredygtighedsindsats inspirerer FN's verdensmål. Og endelig UN Global Compact-principper, mærkningsordninger eller certifikater. Med en god bæredygtighedsrapport skaber du stolthed blandt de nuværende og kommende medarbejdere. Du viser kunderne, at du har styr på penalhuset. Og endelig så skaber du positiv udvikling og transparens i din virksomhed. Tag rejsen med ESG 365 og gør bæredygtighedsrapportering til virksomhedskultur 365 dage om året.